Hej, jeg hedder Erik Holm Nielsen, og velkommen til My Cab. Vi skulle have de her nye biler. Jeg har altid været tosset med den der Evo Little Thing, hun blev verdenskendt med i 90'erne. Og så var vi til en koncert sammen med hende. Der stod jeg og fik idéen til. Og så tænkte jeg, skal jeg være, så skal jeg være nu. Jeg har godt nok aldrig haft sådan noget før. Så spurgte vi hende, og det sagde hun ja til, at jeg gerne ville tilladelse til. Og derfor blev det. Jamen farverne af hende jo. Der har jeg valgt den røde fra hende guitar og hende jakke på min højre side af bilen. Og guitaren på venstre side, det er så elfenbenen der. Jamen så har jeg så et billede af min søn sammen med Carling Carter. Og herover her har jeg så et med min datter sammen med hende, og de er fotograferer sammen med hende. Han er lige så pjattet med hende, som jeg er. Jeg synes, jeg har fået den bygget pænt op over det hele. Og uden den er for mig at dekorere også. Altså, det kan også blive for mig, synes jeg. And I'm really glad to be here, and welcome to my cab. This is my little music room that I hang out in and write songs and stuff. Anyway, maybe this is for you, Eric, honey. I hear songs on the radio. They might be fast or they might be slow. But every song they honey, will you leave me here all alone? I'm really thrilled to be part of this, and I wish everybody luck that makes a living out there driving these beautiful trucks. And I love that you made them really pretty. That's a cool thing. Thank you for having me. Bye. Okay, jeg er sådan lige lidt målløs lige nu. Jamen, jeg vil bare endnu en gang, så vil jeg bare sige tusind tak. Det er helt bestemt.